åbne dig. Hvad tænker du på mig, Sinde? Og ingen kendelse! Nej, hvad? Han er jo stjernepsykopat. Hold, vi skal have mindre for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det gør mig sådan som mig. Jeg skal bare. Jeg er en dårlig mor, men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Vi skal nu få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis vejret, jeg har intet gjort. Intet. Men der søren er blevet kidnappet, tror jeg, hvor stor livet er. Hvad fanden er det, hvis du har fucking givet dig? Hvor er han? Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det kan. Kan du ikke